alle, som har fulgt og støttet Hun Solo igennem de efterhånden 10 år, ikke mindst alle de 150 cirka kunstnere, vi har haft med på scenen efterhånden. Tak til Kirstine og Anja, som var med til at starte Hun Solo sammen med mig. Tak til vores frivillige padawans, som de hedder i Hun Solo, både dem, der har været tidligere, og dem, som er med mig i dag, og er med til at sørge for, at Hun Solo stadig kører på 10 år. Tusind tak. Alle os, der sidder herinde, vi er her jo, fordi vi elsker og brænder for musik. Vi ved, at musikken kan massere menneskelivet på alle mulige måder. Vi ved, at musik kan transformere energien i et rum. Vi ved det. Men nogle gange så kan man godt overveje, om den branche, som vi også er, musikbranchen, om vi husker det, for vi er vilde med at dele ting op i kasser. Vi har kasser for genre, vi har kasser for køn, vi har kasser for alder, vi har kasser for etnisk baggrund, kønsidentitet, major label kasser, indie kasser, vi har kasser for alt muligt. Man kunne selvfølgelig hævde, at Hun Solo også selv opererer med en kasse, eftersom vi kun konverterer kvinder og kønsminoriteter. Men vi ser faktisk vores projekt som sådan et midlertidig oppositionsprojekt til et samfund og en musikbranche, for hvem diversitet ikke er en primær værdi. Og vi siger til Hun Solo, at diversiteten er så vanvittigt vigtigt og afgørende for både kulturlivet og for samfundet. Og den dag, hvor det er lige så almindeligt at se kvinder og kønsminoriteter på scenen og bag instrumenterne og høre dem i radioen og så videre, så nedlægger vi sgu bare Hun Solo. En anden ting er, Hun Solo er jo ikke et Roots-projekt. Altså nu står vi her til DMA Roots og modtager en pris, og det er jo helt vidunderligt. Sidste år var vi nomineret til en metalpris. Og vi er jo bare et projekt, som elsker god musik, og derfor har vi selvfølgelig haft masser af gode Roots-musikere med på scenen, lige så vel som alle mulige andre. Og vi vil rigtig gerne slutte af med at komme med en opfordring. Den kommer nu. Er I klar? Ja. Lad os droppe de kasser der. Lad os tage chancer på nye formater af, finde på nye måder at gøre tingene på. Lad os stoppe med at løbe efter big tech og store multinationale virksomheder som små sultne hunde. Og i stedet for at gøre tingene på vores egen måde, på alle mulige måder. Lad os være kreative og modige og nysgerrige, så vores publikum også kan blive modige og nysgerrige. Fordi god musik er god musik, og det er lige meget, hvilke instrumenter de bliver spillet af, og hvilke kroppe, der spiller dem. Tusind tak!